Sporingen er hvert hjuls retning under kørsel i fremadgående retning. Spreder hjulene foran, så taler man om spredning, hvilket er en negativ sporing. Samles hjulene foran, så taler man om spidsning, hvilket er en positiv sporing, da hjulene under kørsel altid vil søge indad eller udad. Sporingen skal derfor stilles på den måde, at dækkene spidser sammen. Det medfører, at dækkene under kørsel vil søge lige ud. Forkert sporing fører til mere skæv dækslitage samt store fejl ved tung styring, hvilket gør, at det vil kræve flere kræfter at styre køretøjet. Inden man begynder at spore, er det vigtigt, at man kontrollerer styretøjet for slør. Det er også vigtigt at kontrollere, at ophænget er i god stand. Man nulstiller Dunlop-apparatet ved at placere de to dele over for hinanden. Derefter sikrer man sig, at de 4 pinde er lige over for hinanden. Man kan se, om apparatet er nulstillet ved at kigge ned i kikkerten. Hvis stregen ikke går gennem trekanten, skal man nulstille den ved hjælp af den boble, der er til højre for kikkerten. Du rykker på boblen til højre for kikkerten og holder øje med, hvornår stregen går igennem trekanten. Derefter kigger du på boblen og tilpasser papiret til stregen står på 0. Og nu er apparatet nulstillet. Når vi skal foretage udmålingen, placerer vi apparatet på bilens forhjul og sikrer os, at de 2 pinde passer præcist med fælgekanten. Udmålingen foregår ved at kigge ned i kikkerten og justere apparatet til stregen passer med trekanten. Nu er det tid til at aflæse udmålingen. Du aflæser din udmåling ved at kigge på skalaen. Kambervinklen er hjulets hældning indad eller udad i forhold til den lodrette linje. Kamber kan være, når det øverste af dækket hælder udad. Det kaldes en positiv kamber. En negativ kamber er, når den nederste del af dækket hælder udad. Det er mest anvendt på racerbiler. Målingen foretages med et specielt vatterpas kaldet ketner. Det er vigtigt at nulstille ketneren ved at placere den op ad noget lodret. Du nulstiller den ved at få boblen til at stå i vatter. Derefter placeres ketneren på hjulet. Du skal placere den ca. 10 cm fra midten, da der kan være en bule på dækkets midt. Du er nu klar til at foretage målingen. Det foregår ved at få boblen til at stå i vatter. Du kan nu aflæse kamber. Slut!